Denne video er den første i en række på 4 videoer om de nationale test, og i denne video vil I blive præsenteret for, hvordan I bedst kan forberede eleverne før gennemførelsen af de nationale test. Det er vigtigt, at eleverne på forhånd ved, hvad testen går ud på, og at de føler sig trygge. I kan derfor vælge at se den næste del af videoen sammen med jeres elever, så de er godt klædt på til testen. Formålet med nationale test er at finde ud af, hvorhen I ligger fagligt inden for udvalgte områder i fagene. Resultaterne er derfor en stor hjælp for læreren, da det giver mulighed for at støtte jer, så I kan blive dygtigere. Testen tager minimum 45 minutter for alle elever. Det er en god idé at prøve demotestene, inden I skal tage de frivillige eller obligatoriske test, så I kender opgavetyperne. Det er også vigtigt, at du har styr på din computer eller iPad, sørg for, at der er netværk på, og der er strøm på. Det er forskelligt, hvor mange opgaver I hver især kommer til at svare på. I vil også få forskellige opgaver. Testen prøver nemlig hele tiden at finde ud af præcis, hvad I kan. Det gælder om at svare rigtigt på opgaverne. Så besvar opgaven så godt I kan, men heller ikke for langsomt. Hvis I er i tvivl om et svar, skal I svare det, som I tror, der er rigtigt. Det forventes ikke, at I kan svare rigtigt på alle opgaverne. Men hvis I ikke har en idé om, hvad der er rigtigt eller forkert, så spring opgaven over, men husk, at det tæller for et forkert svar. Hvis der er nogle ting, I har svært ved at forstå undervejs i testen, må I gerne spørge læreren til råds, men læreren må ikke hjælpe med det rigtige svar. Til sidst, hvis I har brug for en pause, så ræk hånden op.